Så kan jeg spise den. Jeg skal fortælle nogle tricks, som I kan lave, hvis I er til en fest, eller hvis I er derhjemme og har gæster og får lyst til at lave et trylleshow for dem. Mens folk de griner, så siger jeg, ej, det er ikke noget, så skulle de trylle kuglepinden fra. Se, hvad din kone, du sidder holdt fast i hele tiden, eller? Det er også en hjertefind. Var det ikke underligt? Nej, men... Man skal bruge en krakler, så er det et viskestykke. Glas kan I sikkert også finde i køkkenet. Det skal helt være et vinglas, for det kort. Det er lige meget, om de er ens eller forskellige, eller hvordan de ser. Man skal faktisk kun bruge tre terninger. Hvis I har en masse dorpenge, så tager det. Så skal I også bruge en mønt. Det er lige meget, hvad det er for en mønt. Det skal bare være en lille mønt. Så tager en kuglepen, nogle servietter, bare lige et par stykker, og et snørebånd faktisk. Og et armbånd eller en ring, som gardinring eller hvad man nu kan finde.